Hej folks. Rasmus her. Sidste uge havde vi Dirk fra DTU med ud at sejle. Og så benyttede jeg chancen til at lave et lille interview med, hvorfor han var med og hvad han laver ombord. Så det kommer her. Og det kan på linje og vejs enkelt på længde og vægt. Og så står vi der nu først. Og ja, der starter jeg med stort. Så vi skal her lige op i hovedet. Og så ser jeg der lige to høresten. Ja, det er også lige bag hovedet. Så er jeg lige her, ørestenet. Og dem bruger de til at aldersbestemme? Ja, det er aldersbestemmelse. De har ringer ligesom en træ. Ja. Så det kan man så sige, hvor gammel de er. Ja. Og hver lever sig op fra det fest startet ved et år. Så det er meget nemt at starte op i det januar. Ja. Der er lige en indsigt, så du også kan se forskellen med i Ørsted. Ja. Her er lige nøjagtigt på det samme hoved. Den er kommet over. De er lidt mere lang i det. Ja. Gør du det kun på små fisk? Det er, når vi er ude i sejl på det skartur, ja. Så der er vi kun de små fisk. Og så dem, der sætter i her, så på laboratoriet og kontoret, de køber noget fisk på de forskellige auktioner, de forskellige størrelser. Okay. Hvor de så også tager nogle øresten, ja. Så man kan se en vækstrate. Ja. Og i vægt, og gammel de er. Ja. Og det må vi gøre det her bort på havet. Ja. Det er også. Vi tager ikke selvfølgelig kun med os. Nogle andre småfægt, så det som knorøns og skærpe. Men der tager vi ikke noget øftræne. Det er kun rødspatter og kort mørksej. Billing. Men bortset fra det, så har du vel vejet op hver eneste slæb og taget alt, hvad der er undermålsfisk fra, og har styr på det også, ikke også? Ja. Jo, det er faktisk meget vigtigt, at vi får op i oplysningen til sammensætning af hver eneste slæb. Ja, ja. Så jo, der holder vi meget godt med. Men så oparbejde for sådan en slæb. Det gør jeg normalt hver anden slæb. Ja. Så og så i mellemtiden, så hjælper jeg bare til. Ja. Det var jo så Dirk og hans øresten. Det var fint at have Dirk med ud at sejle. Det er selvfølgelig altid sjovt at have en med, der har været rundt og set en masse forskellige både og snakket lidt fiskeri med ham. Og han har jo lang erfaring, men det er også fint sådan for vores vedkommende, som gerne vil prale lidt med, at vi for så vidt undgår at fange småfisk og sådan noget, så har jeg ham med, og så på en eller anden måde få et sandhedsstempel om, at det er ikke særlig meget småfisk, vi fanger. Og når jeg siger det, så er det selvfølgelig i relation til den der nyhedsudsendelse, jeg var med i for et stykke tid siden. Hvor jeg synes egentlig, det er uretfærdigt kom til at skulle stå som et sandhed, eller som et vidne for, at Østersøfiskerne er nogle banditter ved at køre undervoldsfisk ud. Fordi jeg synes overhovedet ikke, det kan sammenlignes med det fiskeri, vi har. Altså, vi ligger stort set altid langt ud i havet, hvor at
Der er godt nok småfisk, men for det første så har vi redskaber, der skal kunne bruges i norsk område, så det er minimum 120 mm maskestørrelse. Og for det andet så koster det os ikke særlig meget, hvis vi skulle køre lidt småfisk ud, simpelthen fordi at det er begrænset, hvad der er, eller der er så meget stor fisk, at det ikke er vigtigt. Men i Østersøen er det jo stort set kun småfisk, altså det er jo noget med, at det er 70-80% af deres fangst, der er femmertorsk, det vil sige, at de er under 1 kilo. Og det er ikke noget med, at de egentlig bliver større, fordi de har stort set alle sammen en sælparasit, som gør, at de vokser utrolig langsomt. Men fordi at fisken er så små, så vil det jo selvfølgelig også betyde en hel masse, hvis de går op i vaskestørrelse og siger dem fra. Men ja, det er en lidt anden debat. Giv et thumbs up eller subscribe, hvis I gerne vil have mere. Hej.